YouTube, Coolboys Gaming her. I dag vil jeg vise, hvordan man kan snyde sig til at få mange views på sin YouTuber. Man skal bruge Google Chrome, så not Internet Explorer. Så gå ind på YouTube, så finder jeg bare en random video, skal vi se, Steam, her bare den. Så tapper den her, så hvis jeg kigger hernede i bunden, står der 300.000 et tal. I markerer det, så højre klikker I. Meget vigtigt, I højre klikker, men ikke venstre klikker. Så klikker I vise detaljer om elementet, så popper der sådan en her frem. Så kan I se hernede, der står markeret, så siger vi 0 og kryds. Kan I se, der så står der 0 her. Nu vil jeg prøve at vise det på en random. Stop. Højreklikker. Vis detaljer om elementer. Dobbeltklikker på tallet. Og 0. Og det er ikke kun tal. I kan også for eksempel gøre det her. Coolboys Gaming. Det var faktisk det for i dag, YouTube. Ses.